hvis jeg sætter mit afdrag ned til 3%, så skal jeg betale nærmest 10 år udenfor. Så kan det også være det, jeg gør det en gang måske. Nå, det kan godt være, at jeg ringer en gang og sætter afdraget ned til 3-4%. Og så skal afdraget altså ned på 700-800 kroner hver eller så. Simpel til september. Hvis man tager afdrag på den der shopkredit i september, så mangler der så kun 1600 kroner. Så skulle jeg så betale de penge ned selv i september, som jeg har 1900 kroner mere om to år, men så kunne jeg så samtidig kunne jeg sætte afdrag på kassekredit ned. Kassekredit, som må snart betale halvt færdig. Ikke næste gang, men næste gang igen. Altså det er jo så 20.000 sådan noget. Der mangler 7-8.000 kroner og sådan. Afdrag er på 600-700 kroner med næsten 10% af saldoen nu, og jeg sætter ned til 3%, så forfalder det jo til, det ved jeg ikke, så 400 kroner om måneden så. Men jeg lader det være, fordi du skal ikke bruge de der kreditter. Du skal gøre at spare penge op.
Altså, på Amager er altså nærmest 3 kvarter at spise det her. Afdrag til min kassekredit falder måske 70 kroner næste måned. Så stopper med 100% med at bruge kassekredit, så falder måske 100 kroner om måneden til april. Så jeg synes, hvad jeg snakker, så jeg snakker om det her. Så jeg snakker om den her oversigt her. Så jeg snakker om det der. At den her falder nok mellem 70-80 kroner her. 70 kroner her til marts, men det kan jo så falde nærmest måske 140 kroner, 150 kroner. Til april, fordi hvis jeg ikke bruger nogen penge fra nu, ikke? Nej, det er de her, jeg snakker om de to. Snakker om de der to kasker, det er jo så 2 gange 20.000 nu. Der er altså kun 10.000 tilbage. Så du kan også se, at jeg afdrager stadig 1.000 kroner. Jeg tror ikke, det kommer under 1.000 kroner den gang. Man kan også se, at der er 6-7.000 træskel. Og afdraget er 600 i landet om måneder der. Så gider jeg så næsten ikke, og så er der 6-7.000 tilbage, så gider jeg så ikke at bruge 5 år på at betale det tilbage. Nej, så gider jeg så ikke at ringe og sætte afdraget ned til 3% om måneden, så skal jeg bruge 5 år på at betale 7.000 tilbage, så gider jeg så ikke at gøre. Det er det, jeg prøver at forklare. Det er jo ikke specielt mange penge. Jeg skylder 10.000 kroner, men på grund af, at det bliver så mange penge at samle. Så jeg gæld på 10.000 er jo ikke særlig meget på den der kaskredit, men det er fordi, det er jo stadig 1.000 kroner om året. Med renter. Så er der en mere, som er over 1.600, så er du stadig så er det 2.600 kroner. Så til oktober. November, så kan der komme nærmest ned på 6-7.000 eller så. Men det der rentefri shopkredit, højgebyr, næsten 300, får det nok lukket. Betingelserne på det der rentefri shop, fordi de faktisk opsiger den.
mulighed for opsigt. Så har jeg en måned og sådan noget, så vil jeg indfri igen. Så jeg kommer ikke til at spise så meget mere, fordi det tager mig næsten 3 kvarter at spise. Jeg er kun halvt færdig. Men lad os sige, jeg tager over en halv time at spise. Eller nu er det gået en halv time. Så jeg skal bruge 10 minutter mere. Eller det går ned på 0. Og så sparer jeg nogle penge op, og så når en måned, hvis jeg har 0, så kommer jeg til at drikke mine penge op, eller så. Kan jeg selvfølgelig godt kunne have købt 1000 kroner på min kassekredit. Hvis der er en eller anden måned, en par, hvor jeg købte et eller andet åndssvagt, og har 500 kroner tilbage til måneden, 3 uger, eller sådan. Jeg vil så bruge 2.000 på sin kassekredit, der er 3.000. Så skal pludselig, om jeg lader være med at gøre noget, kommer den til at slå. Så det kan man altså ikke altid selv bestemme. Det er værd, at jeg er i byen og har det rigtig sjovt. Og hæver 3.000 kroner så. Det er jo nemt for 4-5.000,
sådan en lørdag, som lige køber en ny jakke. Køber en ny jakke til 1000 og sådan. Køber en ny sko og så. Går på café, så burger koster nærmest 200 kroner så. Læst, at kaffe koster. Sådan noget filter kaffe koster nærmest 150 kroner. Der er sådan et café i København, der laver sådan noget filterkaffe med 55 og 150 kroner. Så jeg giver